Hej Maria Monson. Hej Lise Rønne. Vi skal jo tale om den her ultra populære Bridgerton-serie, som med stor succes er blevet til en Netflix-serie. Mm-hmm. Og du er jo DR's kæmpe kompetence inden for både film og litteratur, så du er den helt rigtige at snakke med om det her. De her Bridgerton-bøger, Maria, hvorfor har de været oplagte at filmatisere egentlig? Jamen altså, det er jo sådan, at når Netflix skal sidde og finde ud af, hvad for nogle bøger skal vi filmatisere eller serialisere, så sidder de med en masse algoritmer og finder ud af, okay, hvad er det folk gerne vil se? Hvad kan vi se, at de holder af inde på vores streaming site? Og der er der jo så et eller andet, der er poppet op, hvor der har været et stort potentiale inden for noget sådan historisk romantik. Mm. Og så går de jo på udkig efter nogle bestsellere, nogen, der allerede har en fanbase. Og der er altså Julia Quinn, hun er jo sådan en bestseller, en af de allerstørste inden for den her historiske romance, hvad hedder det, genre. Og så tænker jeg, at de har siddet og tænkt, ved du hvad, her der har vi simpelthen noget, som i forvejen er sindssygt populært, og den er jo endda 20 år gammel, altså den bog, som første sæson er blevet skrevet over. Men det har en stor fanbase, det er en god historie, det er kærlighed, og så kan de jo tage og gøre den sådan, hvad kan man sige, up to date. Så det er helt sikkert været sådan helt kolde og kyniske kalkuleringer, der har gjort, at den har tikket på en masse punkter, som har gjort, at den ideelt til en serialisering. Og i virkeligheden viste den sig jo så også at blive en bravende succes. Og det er jo interessant, når man ligesom kigger på oversættelsen fra bog til film eller serie i det her tilfælde, for der sker jo nogle ting. Hvad bed du mærke i? At de har gjort så umage på Netflix ved at lave den regnbuefarve, var jeg lige ved at sige. På den måde, at der er alle farver med i serien, og det var jo ikke noget, som hverken Julia Quinn har skrevet ind i, og det var der på slet overhovedet ingen måde noget, som fandt sted i 1800-tallets London. Og når du siger alle farver, så er det jo for eksempel, at Simon, der sådan er hovedperson, den mandlige hovedperson her i første elskeren, ja. Ja, lige præcis. Ja. Han jo er af afrikansk afstamning i Netflix-serien, ja. Men i bøgerne jo faktisk har blå øjne, og jo faktisk helt sikkert heller ikke var mørk i huden, som hertug tilbage i 1800-tallet. Hvordan oplever du det? Jamen, det synes jeg var fedt. Altså, jeg er stor fan af, at man tager litteratur, som måske ikke, hvad kan man sige, er opdateret mere, og så ligesom giver det en tone af vores samtid. Altså på den måde kan litteratur blive ved med at leve, og på den måde afspejle den tid, vi selv er i. Og må man godt bare det, altså give nogen en anden hudfarve og fyre moderne popmusik på og gøre det super moderne, og ligesom folde nogle karakterer mere ud, end de har været i bogen. Må man godt bare det? Altså, mange vil sikkert sige nej, og det er jo sådan en diskussion, der altid er, især omkring historiske film eller biografiske film, eller hvor meget kunstnerisk frihed må man tage, hvor meget må man lade en gammel historie reflektere det, der sker nu. Og jeg vil altid til hver en tid sige, ja, det må du. Du må gøre lige præcis, hvad du vil, når det er et fiktivt værk. Så længe at du ikke skriver, at det her er sandhed, eller det her det er en til en bogen. Man skal huske på, at det her det er Netflix's vision af den historie og den romance og den familiesaga, som Bridgerton-serien er. Ikke? Jeg kan godt lide sådan set begge dele, ikke? Altså at vi har den her meget rene fortælling, som bogen er, og så har vi den her helt skøre, mangefacetteret fortælling, som serien er. Så hvis man nu er startet med Netflix-serien og simpelthen har elsket den, hvad får man så ud af at kaste sig over bøgerne, vil du sige? Altså jeg vil sige, at der får man ikke mere af universet, men du får meget mere af tankevirksomhed
bag Simon og Daphnes hvad kan man sige, deres kærlighedsrelation, men også faktisk lidt fra Violet, altså hvad hedder det, Daphnes mor. Hun har også sådan nogle synspunkts kapitler i bogen. Så hvis man bare er sulten efter endnu mere intens seksuel energi imellem Daphne og Simon, så er det bogen, man skal gå efter. Og hvis du er sulten efter mere univers, så er det i serien, du skal finde det.